Jeg tog til Japan, fordi at jeg gerne ville lave håndværk, altså det klassiske håndværk og lave sushi. Jeg synes ikke, der var ikke noget i Europa, som gav mening i hvert fald. Der er ikke ret mange hvide europæere, der har været i Japan i lære, hvis nogen overhovedet. Så hvis jeg skulle gøre det, så bliver jeg nødt til at tage til Japan. Det var jo absurde mængde arbejde fra 6 morgen til klokken 1 om aftenen. Hente fisk, skære fisk, lave sushi, vaske op, sove. Heldigvis, når man arbejder 18 timer, så kan man jo nå at tænke en masse og tanker om, hvordan det skal være at komme hjem, og hvordan jeg skal lave en restaurant. At tage hjem til Danmark med masser af håndværk i bagagen, hvis man kan sige det, og så med målet om at lave Europas bedste sushi-restaurant. I min stil, men at det skal være tro mod det traditionelle japanske. Så jeg slet ikke forventede, at vi skulle være booket hele tiden. Der er så mange folk på venteliste, og folk, der ringer, og jeg slet ikke kan forstå, at de skal vente. At der ikke er bord før om 3 måneder, og det er ikke engang sikkert, at de kan få bord, når de åbner op efter 3 måneder. Det er jo, jeg tror, de flestes drøm. Okay, fuld hus i aften. Vi har Emilie, 2 personer, hun er på tasting. Så har vi Anders på tasting. Jeg har noteret, at han kører motorcykel, en Kawasaki. Jeg tror, det skyldes, at vi er en lille restaurant, der virkelig værdsætter vores gæster og prøver på at gøre det personligt. Så det er en speciel oplevelse. Jeg tror, man kan blive en succesfuld restaurant på at lave noget, der er intimt og have et godt værtskab. Drømmen er bare, at det skal være den her ene sushi-restaurant, hvor jeg selv står her og stadig synes, det er sjovt. Og det stadig er personligt. Så hvis Sushi Anaba ikke lykkes, så er det ikke sikkert, at jeg skal være i branchen med det. Jeg synes ikke, det er sjovt at skulle træde tilbage og lave noget, som ikke er personligt. Altså, hvor man ikke har et tilhørsforhold til dem, der både spiser og kommer som gæst. Så finder jeg sgu på noget andet at lave.